En vild basse. Er du lige oppe og sidde der? Hva? Det er begyndt at kravle over det hele. Ja, sådan en stor dreng. Og goddag derude. Brise her, og velkommen til en video her på kanalen. Velkommen til en video, der skal omhandle ham her. Fordi at i går, når det her det er filmet, når ham her er 13,5 måned gammel, kravler på far, så skete der noget helt vildt i går for Hamilton. Hvad var det, der skete i går? Kan du huske det? Hvad der skete for første gang i går? Der var en, der begyndte at gå. Ja, der er en, der har lært at gå. Far var selv hjemme med Hamilton i går. Dorte var lige nede at handle, og så lige pludselig gik han et par skridt. Altså han havde gået et par skridt i forvejen, sådan en eller to, og så vælter han. Men så gik han lige pludselig 5-6, og så gik han jo egentlig rigtigt. Og så tænkte jeg, det prøver jeg lige at filme. Og så gik han 5-6 skridt igen. Ja, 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 ja. Hvor er du dygtig? Jeg bare ser dig, far ser dig. Du tog lige 3-4 skridt der. Du er så dygtig. Og så gik der lige et kvarter 20 minutter, hvor jeg tænkte, okay, nu prøver jeg altså lige igen. Og så filmede jeg ham faktisk igen. Det var så med telefon, hvor han faktisk gik, ja, jeg ved ikke hvor mange skridt, men han gik altså en lille tur, og far han var så stolt. Vis lige hele verden, hvad du kan. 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 Kom bare. Du må gerne gå længere. Kom bare. Vis lige mor og far, hvad du kan. Nej, hvor er du god. Nej, hvor er du god. Du går. Gå, gå, gå. Det er første gang, du går. Hvor er du god. Du går hele vejen. Kom. Du har lært at gå. Og bare han fanger det på video. Jeg beklager helt op at køre, men det er første gang, han går. Så langt. Og grunden til, at jeg lige filmer nu her, det er fordi, der er lidt mere lys nu her. Det var mørkt, eller sådan halvmørkt i går, da jeg filmede, at han gik. Så nu går vi lige tilbage til i går, hvor I får lov til at se Hamilton gå hans første tur. Og far, han har altså fanget din første tur på film. Jeg mener, du har gået nogle steder, hvor mor og far ikke har set, men jeg har aldrig nogensinde set ham gå før. Så hvis I glæder til at se det, så like selvfølgelig gerne videoen. Og så husk, at man ind på briseshoppen.dk kan få fat i Brise FC Merch. Masse forskellige fodbolde. Og nu tænker far, at nu skal vi se, hvordan det gik i går, da Hamilton han gik en lille tur. Nu er det lidt mørkt herinde. Det er sent på eftermiddagen. Det bliver mørkt udenfor lige om lidt. Hamilton, han har lært at gå. Og jeg har fanget det på telefonen, men nu prøver vi lige stille kameraet her, så I kan se det også. Fars dreng, han har lært at gå. Nu skal I se her. Okay. Hvor kan vi gå hen? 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 Det er så vildt det her. Det er så vildt. Første dreng, du er så dygtig, og du går videre. Beklager jeg helt op at køre, men han gik hans første tur her lige før, der fangede jeg det på video. Så han går 5-6 skridt, og så tænkte jeg, nu prøver jeg altså lige at filme, hvor han går. Og så tog han 5-6 skridt igen, og så ventede jeg lige 5 minutter, så prøvede jeg at filme igen, hvor jeg stillede ham igen. Så gik han en lang tur, og det var så filmet på telefonen. Så det, I lige så, det er hans anden lange tur. Han har så lært at gå, den lille mand. Jeg tænker, det er måske en meget normal reaktion, når ens forældre ser ens barn begynder at gå. Så nu begynder det måske at blive rigtig, rigtig sjovt at have en lille mand herhjemme. Det kan også være, at det bliver endnu hårdere at have ham herhjemme, fordi så kan det være, at han går rundt over det hele. Eneste gang jeg stiller ham hen ved stolen her, så begynder han at gå. Lad os lige prøve en tur mere. Du er simpelthen så dygtig. Skal vi se, om du går igen? Hvor går vi hen? Hvor går turen hen? Hvor går turen hen? Hvor går turen hen? Du er simpelthen så dygtig. Far, han er stolt. Det var en kort tur, men du er så god. Far, strengen kan gå. Ja, det er lidt mærkt herinde, det beklager jeg. Men far, han er så fanget, hvor du begynder at gå. Du er så vild, du kan gå. Far, han er så stolt af dig. Far, han er stolt af dig. Okay. Anden vej, den vej. Så. Vi skal derhen. Kom, vi skal derhen, kom. Vi skal derhen. Kom, kom. Nu giver du ikke mere. Jo, du går den anden vej. Vi går den anden vej nu. Det er lige på dig. Er du okay? Ja, der er lige lidt træning endnu. Der er lige lidt træning, før du bliver rigtig god. Men du gør det så godt. Og nu løber han væk. En dreng, der har lært at gå. Fars dreng, han har lært at gå. Fars dreng kan det hele. Fars dreng kan det hele. Du kan bare alting. Far, han er så stolt af dig. Og du gik bare tur i går. Og ja, du har også gået i dag. Det har far bare ikke filmet endnu. Far ikke har flere bolde, vel?
Jeg er tilbage med dem. Hvis I synes, det er fedt, at Havel så har lært at gå, så like selvfølgelig gerne videoen og abonner på kanalen. Og jeg går ind på brisejobben.dk, hvis I vil støtte hele Brise FC-projektet og få fat i en masse fodboldudstyr. Og hvis man godt kunne tænke sig at møde mig og mange af de andre, der kan alt det her med bolden, alle mulige forskellige ting med bolden, så holder vi vores endags camps, vi kalder for Brisedage, og der kan man købe billetter ind på briseakademiet.dk, der er link nede i beskrivelsen, så kan man se, hvor vi holder de her arrangementer henne. Ellers så, nyd dagen, ha' det godt, og ses jo bare i det næste video. Fars drenge, han har lært at gå. Nu skal I se her. Okay, hvor kan vi gå hen? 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 Det er så vildt her. Det er så vildt. Fars dreng, du er så dygtig. Og du går videre.